For 10 år siden, der besluttede jeg mig for at stifte en forening. Jeg kendte så mange lirekassefolk. Der havde jo 70 år tidligere været en lirekasseforening i Danmark, på Sjælland. Den lå faktisk de holdt jo møder hver eneste år nede over i Sankt Knuds Marked i Odense. Men i hvert fald så blev det til en forening, som jo er vokset og vokset, og vi fik svenske og norske og finske medlemmer med, og det er blevet til tyske medlemmer, vi er faktisk her på vores festival nu her i Ribe, hvor vi jo også ligger tæt på Tyskland, har vi jo så haft cirka 15 lirekassefolk med. Så det har været stor succes. Nordiske Lirekassevenner, som den jo blev stiftet som, og det har været et godt navn, men man kunne sige, at den skulle jo egentlig være Nordeuropas Lirekasseforening, for nu er der efterhånden mere kommet de tyskere med. Så godt jubilæum. Velkommen til Lirekassefestival her i Ribe. Byen og jeg glæder os meget til besøget, som starter i morgen på Domkirkepladsen, hvor vi bliver budt velkommen af næstformanden for Kultur- og Fritidsudvalget i Esbjerg Kommune, Anne Mette Knudsen Andersen. Og dernæst vil vi spille en lille koncert med de orgler, der nu er, og går i kirken, hvor der er udvalgte orgler, der vil fremføre en kirkekoncert første gang i Danmark. Og de orgler, der ikke skal spille i kirken, kan så gå i gaden og musicere der. Og de glæder sig til, at vi kommer. Thank you.
den første lirekasseforening blev stiftet i 1909, hvor man fik styr på en del etiske regelsæt. Blandt andet var det forbudt at opstille fotografier af børneflokke, hvis man reelt ikke havde dem. Bære krigsmedaljer, hvis man ikke havde deltaget i krigen. Eller bære afholdsordner, hvis man ikke var afholdsmand. Disse udstillingsgenstande var med til at give tilhørende med lighed, så de spyttede lidt mere i kassen for lirekassens musik til oprettelse af et ellers fattigt liv. Som jeg har forstået, handler foreningen Nordiske Lirekassevenner mere om at værne om traditionerne, de smukke spilinstrumenter, at mødes om et fællesskab og udveksle erfaringer, gamle anekdoter og lirekasseudstyr. En speciel tak skal derfor lyde til de to koordinatorer, som har arbejdet med Lirekassefestivalen her i Ribe. Jeg håber, at I får nogle gode dage her i byen, for så er jeg nemlig også sikker på, at Ribes borgere og besøgende får en god og glad oplevelse med hjem. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Tak for ordet. Jamen, så vil jeg som formand for foreningen give dig et lille minde om fra dagen. Så kan du stå på din kaminhylde, hvis du har sådan en. Sådan en tak. Gammel lirekassemand. Hold da op. Ja. Tak for det. Ja, det var så lidt. Og så vil jeg sige, vi har ikke så langt herfra, oppe i nærheden af Aarhus, i Solbjerg, der har vi en glaskunstner, som også spiller på lirekassen med hans kone. Det er forresten ham, der har den store trææbe. Han har en masse originale ting. Og han er glaskunstner, og han har lavet en ting til byen, som han vil overrække dig. Har jeg hørt? Et lille, unikt stykke glaskunst med vores jubilæum-logo på, så I kan se, at vi har været i Ribe. Og måske kan I slappe lidt af i øren på mandag, når vi tager fra igen. Ja, ikke? Jo, det skal vi gøre. Og så med det, så har jeg faktisk også lavet. Du har ikke ret mange medaljer på, kan jeg se. Så jeg har lavet en brosje med en til. Hold da som op. Enten hvor du nu vil sætte den. Tusind tak for det. Værsgo. Tak. Tak skal du have. Kom. Det er næsten ligesom juleaften. Ja, hold da op, må jeg da sige. Flot. Jamen, jeg synes, det er jo så ganske utraditionelt, men skulle vi ikke for en gang skyld råbe hurra for alle de mennesker, der er mødt op for, og alle de dejlige lirekassefolk, og så selvfølgelig byens vigtigste person lige i dag. Skal vi ikke råbe tre gange hurra for Ribe? Drejmål hurra, ja? Alles klar? Ja. Ribe længe leve! Hurra! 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 Der er løbet skrigende væk.
det er altid et godt tegn på, at det har været positivt. Tak. Ja, så skal vi have kirkekoncert første gang i Danmark. Og det er vores 10 års jubilæum her i kirken i Ribe, Sankt Katrine Kirken. Så god fornøjelse.